Goddag. Det første vi skal lære om er det vi kalder for i erhvervsøkonomi og mikroøkonomi er det vi kalder for maksimeringsprincippet. Hvordan virksomheder de helt grundlæggende maksimerer er en en profitmaksimerende virksomhed helt grundlæggende maksimerer. Ja, det er et spørgsmål om en matematisk kendsgerning, hvis man kan sige det sådan. Vi plejer at sige, vi kalder det også nogle gange for MR skal være lige med MC. Vi kan prøve at se på, hvorfor det egentlig må være sådan. Hvis vi prøver at tænke logisk over det, hvad er det så egentlig, det vil sige at maksimere sin profit? En virksomhed, når den sælger et eller andet, den sælger et eller andet til en pris, ja, det kalder vi for omsætning. Prisen gange mængden, det kalder vi for omsætning. Man kan også sige, hvor mange penge kommer der ind i kassen. En virksomhed vil jo typisk ikke bare være interesseret i at maksimere omsætningen, fordi at det jo også må handle noget om, hvad for nogle penge, hvor mange penge, der går ud af kassen. Og det er jo det, vi kalder for omkostninger. Omkostninger deler vi nogle gange op i vores variable omkostninger og vores faste omkostninger. Ganske kort fortalt betyder variable omkostninger, at det vil sige, det er dem, der varierer sammen med mængden. Hvorimod de faste omkostninger, som vi har hernede her, ja, de er uafhængige af den mængde, vi producerer. Det kan være de fleste typer af lønninger, for eksempel det kan være vores husleje, det kan være vores varmeregning osv., uanset hvor meget vi producerer, ja, så ligger de omkostninger fast, i hvert fald på kort sigt. Og det giver os en eller anden form for profit. Vi kommer meget mere tilbage til, hvordan de her omkostninger, hvordan hele teorien er omkring omkostninger. Så hvis vi prøver at kigge på det sådan helt, her er en meget, meget vigtig figur, det er, at hvis vi forestiller her, vi kalder for total revenue, vi har her den røde streg, som vi har her. Her har vi, jo mere vi sælger, jo mere omsætning kommer der ind i kassen. Men på et eller andet tidspunkt kommer vi nok til at skal sætte prisen rigtig meget ned, og derfor begynder vores omsætning måske så at falde herude af. Hvad ved jeg? Og så har vi en eller anden sted her en total cost funktion, som afhænger af Q. Den starter her, det er de faste omkostninger, der starter her ved output 0, og så den starter her med en eller anden noget, vi ikke kan gøre noget ved, og så begynder den ellers at stige, og det kan da godt være, at den ikke går sådan lineært, det kan være, at den stiger sådan et eller andet tralalej her, et eller andet, hvor der er lidt stordriftsfordele her til at starte med, og så begynder det ellers at blive noget flaskehalse, når vi kommer herhen, hvis vi kan se her på total cost-funktionen. Hvor mange penge tjener vi så egentlig her, hvor vores funktioner krydser hinanden? Ja, det her er, hvor mange penge, der kommer ind i kassen, og det her det er, hvor mange penge, der kommer ud af kassen. Og lige præcis her, der kan vi se, der er balance i tingene. Så lige præcis her, ja, der tjener vi ikke noget. Lige præcis der, hvor vi har Q0 her, hvor de krydser hinanden. Hvis vi kommer forbi Q0 her og går til venstre, ja, så har vi underskud i kassen. Så der vi begynder at tjene penge, det er inde i fisken herinde, som jeg kalder den, den der ligger herinde i det her område. Der begynder vi rent faktisk at tjene penge, og så begynder det rent faktisk at være noget skidt igen her, når vi producerer lidt for meget. Fordi grunden til her, at vi producerer for meget, det er fordi vi er nødt til, formodentlig fordi vi er nødt til at sætte prisen ned. Så hvor tjener vi flest penge hen? Ja, det gør vi der, hvor afstanden er størst, og det er præcis der, hvor total revenue minus total cost funktionen. Hvis vi danner en ny funktion her, der hedder profit, ja, så kan vi se her, at den præcis vil afspejle differencen her mellem de her to her størrelser her. Så den har toppunkt der, hvor afstanden mellem de her to er størst. Og det er her præcis Q-stjerne. Så der findes unikt et punkt, hvor en virksomhed tjener flest penge. Der findes et optimum. Der findes en afgørende eller en rigtig måde at drive virksomhed på, hvis man kan sige sådan. Det kan godt være, at det ikke i praksis er præcis sådan, at vi bare kan finde det, at der kommer en eller anden gud og fortæller os lige præcis, hvor meget vi skal producere og sådan noget. Men det, der er afgørende, det er, at vi matematisk, vi kan logisk tænke os frem til, ud fra nogle grundpræmisser, at det her punkt rent faktisk eksisterer. Og det er meget, meget, meget vigtigt. Så det gælder selvfølgelig om at styre ind efter det her punkt her, også selvom vi ikke kender
præcist, måske i den virkelige verden, nøjagtigt, hvor de her de ligger hen. Jeg vil prøve at komme med et meget, meget simpelt eksempel på grundtankegangen her. Hvis vi antager, at vi har en virksomhed, vi kan godt kalde ham monopolist, bare for at gøre det simpelt, den hedder P er lige med 6 minus Q, han har efterspørgsel efter, hvad hedder det, efter hans produkter, der hedder 6 minus Q. Og jeg vil også vise eksemplet her på regneark, sådan at I kan se, hvad der foregår i en anden video. Hvis vi prøver at forestille os her, at efterspørgselen her er P er lige med minus Q plus 6, så kan vi tegne den. Og der har vi her det, vi kalder for law of demand. Jo længere ned jeg sætter prisen, jo mere sælger jeg, jo mere jeg sætter prisen op, jo mindre sælger jeg. Så den overholder law of demand. Nu er det her meget simpelt, og det er lineært, så den går fra 6 til 6. Hvis jeg gerne vil prøve at finde omsætningsfunktionen af den, så ganger jeg her på begge sider af lighedstegnet med Q. Fordi det er definitionen på omsætning. Og det er der ikke nogen, der siger, at jeg ikke må gange med Q på den venstre side, hvis jeg også bare husker at gange med Q på højre side. Og hvis jeg gør det, så har vi omsætningen, der står her på venstre side, og så får vi en funktion, der hedder minus Q anden plus 6Q. Og det giver sådan en smuk parabel, som vi har her. Og I kan se her, den parabel her, den har toppunktet lige præcis der på halvvejs her på vores, hvad hedder det, demand-funktion, som vi har herover. Se. Det vi ofte er interesseret i her, det er at finde ud af, MR kalder vi det også, hvad marginal revenue. Og det betyder simpelthen, hvor meget stiger min omsætning med, hvis jeg sælger én ekstra enhed. Det er sagt med ord. Det er også det samme som hældningskoefficienten her i et given punkt her på omsætningskurven. Det vil sige, at vi kan differentiere omsætningen heroppe med hensyn til Q. Og så finder vi her, hvis vi gør det, den her minus 2Q plus 6. Hvilket er det præcis den dobbelte hældning af efterspørgselen heroppe, sjovt nok. Så det vil sige, at vi har en linje her, der har den dobbelte hældning, der går herover, der egentlig illustrerer den første afledte på omsætningsfunktionen. Så det er det, vi kalder for marginal revenue. Det vil vi også, kan vi også prøve at slå op i Excel, og det skal jeg gøre lidt senere, hvor vi kan generere sådan en tabel her, og vi kan prøve at se, hvordan punkterne ligger. Lad os prøve at gå over og kigge på omkostningerne, som vi har. Nogle omkostninger, som sagt, varierer med produktionen, mens andre omkostninger ikke gør. Vi dækker dem op i nogle, hvor vi nogle gange kalder for de totale omkostninger, faste omkostninger og de variable omkostninger. Det kan I godt tage stille og roligt. De her ting her, det behøver vi ikke at vide så meget om endnu. Det er bare det, vi skal, den her sondring allerede på nuværende tidspunkt, vi i overskrifterne er udmærket her at kunne, men vi kommer meget mere tilbage til det i modulet omkring omkostninger. De totale omkostninger de er defineret som vores faste omkostninger plus vores variable cost, som vi plejer at skrive det. Så her har jeg prøvet at vise sådan et omkostningsforløb igen her, lineært, ikke? Og så, hvor vi altså her har, det koster mig, hvad er det måske meget realistisk for mange virksomheder inden for et vist interval, det er, at det bare er sådan en lineær funktion, de variable omkostninger en lineær funktion. Det vil sige, at det koster det samme at lave en ekstra Q hele vejen op igennem. Så jeg har bare lavet det meget simpelt her. Her har vi de faste omkostninger, de er også selvfølgelig en konstant, de er uafhængige af Q, så de vil altid være en konstant, og derfor har vi her, at total cost må så være den parallelt forskudte af de variable omkostninger her, ganske simpelt. Så lad os prøv at definere her en anden ting med omkring omkostninger, nemlig et omkostningsbredt, det vi kalder for marginale omkostninger. Så her det, vi spørger efter her, det er, hvad koster det at producere en ekstra enhed? Og det er selvfølgelig her, hvor vi differentierer omkostningsfunktionen. Man kan også sige, at det er ændring i variable cost i forhold til ændring i Q, eller ændring i total cost i forhold til ændring i Q. Det er fuldstændig lige meget, fordi at de faste omkostninger, ja, de er ikke med. Og det kan vi også se her i det her tilfælde. Hældningskoefficienten på den her linje her vil være akkurat som hældningskoefficienten på den her, fordi den er bare parallelt forskudt. Så her har vi marginal cost. Hvad koster det at producere en ekstra enhed? Lad os lige prøve at gå tilbage til det første her i filmen, den vigtige figur her, så kan vi også se, hvad der menes med den samme her. Jeg har her den stiplede streg her illustrerer rent faktisk her marginal revenue, som er altså vores total revenue, når vi har differentieret
den, så kan vi finde en hældning i given punkt her. Så hældningen i punktet A her, den har altså en marginal revenue på et eller andet her. Og den har sjovt nok lige præcis i toppunktet her, den samme hvad hedder det, hældningskoefficient som marginal cost, den marginale omkostning. Hvad koster det at producere en ekstra enhed hernede? Og der hvor de to er lige med hinanden, det er der, vi har maksimum profit, som vi har her. Og det viser vi også, det viser også i en video, de matematiske kendsgerning, at det rent faktisk er på den her måde, fordi det kender de fleste rent faktisk fra gymnasiet, et af de simple, relativt simple beviser fra differentialregningen. Så lad os prøve at kigge lynhurtigt på, jeg spoler lige tilbage igen, sorry. Så sådan her. Her har vi et eksempel på en omkostningsfunktion her, så det er altså, den går voldsomt heropad, og det er overhovedet ikke sikkert, det er realistisk. Men hvis vi har en omkostningsfunktion, der ser sådan her ud, ja, så for at finde marginal cost, så skal jeg simpelthen bare differentiere omkostningerne. Og det betyder så, at jeg her finder marginal cost, og det bliver Q minus 1. Det er, vi putter den derovre, så står der Q, og så har vi differentierer det her, det er minus 1, og her har vi de faste omkostninger, og de er fuldstændig lige meget. Så har vi her funktionen, der viser os, hvad koster det at lave en ekstra enhed. Så det der er altså, nu har vi marginal cost og hvad hedder det, marginal revenue, og så kan vi se her, at der hvor de to har den samme hældning her, ja, det må være, her har vi marginal, undskyld, her har vi omsætningsfunktionen, og her har vi vores omkostningsfunktion her, og der var afstanden mellem de her to er størst, det er der, vi har maksimum profit. Jeg kan også tegne det ind som MR lige med MC, altså i stedet for at vise det her, det kalder vi for total, den totale metoden, den totale graf, hvis man kan sige det her, hele omsætningsfunktionen, hele omkostningsfunktionen, og her kan jeg tegne det ind som den første afledte, altså på marginal revenue funktionen, som vi har her, og MC funktionen, som vi har her, der hvor de to, de skærer hinanden, der har vi, hvad hedder det, der hvor hældningskoefficienterne er lige med hinanden, det er der, hvor vi har optimum, og det gælder i det her tilfælde for 2,33. Så det er den måde, som hele maksimeringsprincippet virker på. Og det skal vi prøve at kigge på i en Excel-demonstration, hvor vi vil se akkurat det samme her, så I kan se det på en lidt anden måde.